Roskilde TV er taget på besøg hos Kurt Nielsen i Bakkedraget i Roskilde. Og Kurt, tillykke med de 100 år. Jo, tak skal du have. Har du tænkt dig at gå i Lise Nørgaards fodspor og blive 105? Det har jeg slet ikke tænkt over. Men i hvert fald jeg vil sige, at jeg har overhovedet ikke nogen planer om at stille træskoene. Tillykke med de 100 år, Kurt. Jamen, tak skal du have. Man kan jo se, at dit hus bærer præg af, at der har været nogen og ønsker dig tillykke. Der har været en del. Det har der. Og hvordan har du det? Jamen altså, jeg synes, jeg har det udmærket. Jeg kan jo godt mærke, at jeg ikke er 25 mere, ikke? Altså, ting tager lidt længere tid. Men jeg har det udmærket. Kurt, da du blev født for 100 år siden, ja, sammen med din tvilling, ja, hvad var det så, der blev sagt om dig? Jamen, der blev sagt, at det lille skravl der kan jeg godt opgive. Det er utroligt. Ja, det er og her sidder du. Men ved du hvad? Det blev jo så sure over, så jeg sagde til mig selv, det skal de jo ikke bestemme. Du vil gerne vise dem, at ja, så du var noget værd. Så jeg tog mig sammen der. Og hvad husker du fra din barndom? Ja, men altså, jeg husker jo sådan forskellige ting og forskellige forhold, fordi mine forældre havde sådan en lille husmandssted med nogle rigtig gamle bygninger med stråtag på, så var smadret hyggeligt. Og jeg kan godt vise jer et billede fra det, hvis I vil se det. Der var jeg i 8-9 år. Så i morgen, så kan jeg huske, min far han var den, der stod først op, fordi vi havde jo landbrug, og vi havde bare 3 køer, men de skulle malkes om morgenen. Og lige pludselig, så kan jeg huske, at min far kom ind i soveværelset og råbte, skynd jer ud, for huset brænder. Og så min tvillingbror og jeg, vi skyndte os lige, vi havde vores tøj liggende inde i stuen på en stol, og der var mørkt, vi havde jo ikke elektrisk lys dengang, vel? Og vi skyndte os ind og tog vores tøj, så vi vidste skulle ligge det der sted, og så ud, og der stod vi så ude ved et andet bur, sådan du ved, med stoltrådet i en meters højde, og hvor vi havde lagt tøjet, så tog det på efterhånden, og det var frostvejr, det var i oktober måned. Så altså, det var lidt af en ubehagelig oplevelse. Og fik I slukket branden? Ja, altså, det gjorde vi jo ikke selv. Og min far, han skulle så, for sådan en husmester havde jo ikke telefon dengang, vel? Så han skulle ned og vække købmanden, og så ringe efter brandvæsenet i Næstved. Så de kom så da lige da, så efterhånden min mor og et par stykker til hjælp havde fået lavet kaffe. Det nåede de lige at komme til. men branden var i hvert fald slukket. Inden brandvæsenet kom? Fordi der var ikke noget tilbage. Jeg kan jo tydeligt huske sådan en trælænget, ligesom en lille gård, men det var altså kun et husmandssted med 6-7.000 landsil. Det var jo ikke noget stort. Men vi havde forholdsvis mange bygninger, kan jeg huske. Og vi havde stuehus sådan her, og men der havde vi så også min bedstemor boede, kan jeg huske. Så vi havde jo brug for hele stuehuset. Og jamen, så brændte det. Og det var selvfølgelig ikke så godt, fordi jeg kan huske, at forsikringen påstod så, at min far havde selv sat ild til det for at få forsikringssummen. Og den mand, der kom og sådan insinuerede det, han var altså lige ved at indkassere en røvfuld af min far. Det afstod han heldigvis fra. Men
da forsikringssummen, den blev altså en del nedsat, fordi de mistænkte min far for at sende os et del til det. Og selvfølgelig gør man ikke det, vel, når man har... Når ens familie ligger og sover. Ja, fem overlæggende inde og sove. Jeg kan ikke huske, om vi var blevet fem dengang. Nej, jeg tror kun, vi var fire på det tidspunkt. Men alligevel, ikke sandt? Jeg kan lige så tydeligt huske sådan en mørk vintermorgen. Min far har kommet løvende ind i... Så skynd jer op og få noget tøj på, for huset brænder. Og jeg kan huske min svigerbror, ja, vi skyndte os ind i stuen, vi vidste, hvor der lå. Det var, for vi havde jo ikke elektrisk lys, vel, så man kunne ikke sådan lige pludselig tænde. Så I måtte skynde jer at tage jeres tøj? Og... Ja, og så stod vi ude ved et det var sådan et bur, stoltrådsbur, sådan en meters højde, hvor vi havde nogle gæs eller ind og gående. Og der lagde vi vores tøj, så tog det på efterhånden. Men i frostvejr og på bare fødder, det var ikke nogen ligefrem fornøjelse. Og hvordan, du har jo skrevet en bog om at være tvilling. Ja. Og hvad betød det for din barndom, at du og din tvillingebror havde hinanden? Det betød kolossalt meget. Helt kolossalt meget. Jeg kunne slet ikke forestille mig at skulle undvære min tvillingebror. Og vi hængte os også sammen som ærtehalm, som man siger. Det. Og hvad for nogle pligter havde I, da I var små? Hvad for noget? Hvad for nogle pligter havde I på gården? Det skal jo siges, det var ikke nogen til sted at gå, det var bare sådan et husmandssted på en halsestunderland. Men det er lige meget. Det var ikke mange pligter, vi havde. Sådan fordi, min far, vi havde tre køer, og dem, det var min far, der passede dem helt og holden selv. Altså, men vi var så med, da vi var... Da vi var 11 år, tror jeg, måske 12, men der i det tidsrum, der kom vi jo med i marken og hakkede roer, og lugede roer, som man siger. Og der var nogle bønder omkring os, og de havde set, at vi gik der og lugede roer. Og så havde de sagt til min far, kan jeg ikke låne de to drenge en dag, og de skal luge nogle roer hos mig, fordi vi kan ikke selv overkomme det. Jo, sagde far, det kan I godt. Og jeg kan huske, at bunden der, han sagde, hvor meget skal I have? Og så sagde vi skulle have, jeg kan ikke huske beløbet, men det var en almindelig voksen mands timeløn, eller dagløn. Og så stejlede de jo lidt, men vi fik det sgu. Og vi lavede jo også det samme, ikke sandt? Så det helt urimeligt var det ikke. Så I lærte at udføre et arbejde tidligt? Ja, det kan man godt sige. Det var slet ikke nogen overraskelse for os at blive voksne. Du skriver også i bogen, at der var en gang, hvor I skulle fotograferes. Hvor I lavede lidt ballade. Ja. Ja, det var sgu ikke godt. Det var det altså ikke. Jeg kan huske, at vi havde sådan en gammeldags landbrugsvogn stående ude i gården. Og der kom jo, man smurte jo sådan nogle vognhjul, tog vognhjul ud, og så smurte sådan noget tjæreagtigt på aksel og satte hjulet på igen. Og der kunne vi jo godt få fingrene ind og få fat i noget af det der vognsmørelse. Jeg kan huske, at vi havde sgu lige fået nyt matrostøj, vi skulle se fotograf i Næstved. Vi boede jo nede mellem Ringsted og Næstved
i Herluf Lille. Og så synes vi, det var tæske sjovt at gå og tegne hinanden og blive indianer og sådan noget der. Og der var vi altså ikke ret populære, da vi kom ind til vores mor. Og jeg tænkte på, hvordan kan det være, at moren så er så hårdt på mig? Det kunne jeg slet ikke forstå. Men der var hun altså sur. Ja, det er vel svært at få sådan noget tjære af huden? Ja, det skal jo tages af med petroleum eller sådan noget lignende. Og vi blev jo hævet op på køkkenbordet, og så lå vi der ud over vasken. Og, men, og så blev vi skrubbet. Ja, og så blev vi skrubbet på alle de der kanter. Og der blev taget billeder? Det gjorde der. Vi kom jo til Næstved. Som sagt, så boede vi lige midt imellem Ringsted og Næstved. Og skulle ud til landevejen og tage bussen til Næstved. Og der skulle vi lige skrubbes rent, inden den bus kom. For der kørte jo ikke sådan en bus for hver time, vel? Nej, det var sådan, jeg ved ikke, 2-3 gange om dagen. Og så var det jo med at være der, når den bus kom, ikke? Det kunne man ikke udsætte til en anden gang. Og så var der det hårde landbrugsarbejde, da du og din tvillingbror blev landbrugselever. Ja, altså, vi arbejdede jo hos bønderne, også inden vi blev konfirmeret, sådan fra vi var 11-12 år. Sådan så for eksempel lurer, det kunne vi godt. Og vi havde altid noget at lave der. Så vi som ikke vi kom alt for meget i konflikt med skolearbejdet. Fordi altså, vi gik jo kun hver anden dag i skole. Og det skulle helst overholdes. Det kniv lidt en gang imellem. Fordi vi skulle også ud og tjene nogle penge, ikke? Ja, altså, sådan et lille hus, som mine forældre havde der, der var jo ikke nogen penge i det. Det var der simpelthen ikke. Og jeg kan huske, at mine forældre, de havde sådan gået og snakket om, da Børge og jeg, vi nærmede os konfirmationsalderen, hvordan de skulle få råd til konfirmationstøj. Og i det hele taget holde konfirmation. Så bare vi snakker om, vi havde gået til at hakke roer og hos bønderne og også noget andet og tjent nogle penge, som vi havde lagt til side. Og så sagde vi til de gamle, vi skal nok selv betale vores konfirmationstøj, hvis så I bare vil holde konfirmationen. Det blev en aftale. Så det gjorde vi. Og hvor gamle blev dine forældre? Hvor gamle de blev? Ja, de blev Søren Jesper, der gammel. Min far, de blev begge to næsten 90. De døde som 89-årige begge to. Der var godt nok 5 år imellem dem, altså. Men min far, han var lige ved at nå de 90. Og min mor, hun nærmede sig også. Så. Og Kurt, så er der jo også nogle sjove historier fra din ungdomstid, hvor du og din bror var i lære som landmænd, og så gik I til bal, og, ja. Og nogle gange så kunne pigerne ikke kende forskel på jer. Nej, det var skideskægt jo, ikke? Så hvad var det? Hvad skete der? Ja, men altså, der skete jo samtidig det, at jamen, jeg kan huske en gang, at jeg havde været så uheldig for aftalt med 2 piger den samme aften. Og så sagde jeg til Børge, ved du hvad, det er helt af H til det her. Kan du ikke snuppe en af de 2 piger, du kan selv vælge? Og ved du hvad, de piger, de kunne ikke kende forskel på os alligevel. Så vi var, altså dem vi som kom noget fast sammen med. De kunne jo efterhånden, men ellers så
så kunne de jo ikke kende forskel på os. Og jeg kan huske, at vi havde også en fælles chance. Det var inden vi blev konfirmeret, tror jeg, hos en købmand, hvor vi kørte ud med en hestevogn med varer til de forskellige steder. Og den købmand der, han lærte aldrig at kende forskel på os. Så I kunne snyde folk lidt? Og... Ja, det kunne vi sagtens. Ja, samtidig så gjorde vi det også sådan lidt for sjov. Men ikke sådan nogen alvorlige tilfælde, vel? Og da jeg arbejdede der på gården, det var jo noget med at slæbe nogle tunge sække. Ja, fordi Børge og jeg, vi tog på landbrugsskole som 18-årige. Der var vi på Tune landbrugsskole halvt år. Og så synes vi altså, at nu vidste vi sgu så meget om landbrug, så vi skulle have det job, man kaldte for forkald. Vi var sådan altid i hvert fald to kalde på en gård, samtidig fire. Og så var der altså en, der skulle være forkald, og som sådan skulle være den, der vidste mest. Og da vi så havde været på landbrugsskole der, så synes vi selvfølgelig, at vi skulle have job som forkald. Men det betød jo også, at det var forkald, der skulle bære sække. Og vi var jo ikke hverken store eller kraftige som 18-årige. Det ville være synd at sige. Og jeg kan huske, at jeg var temmelig betænkelig ved at skulle sidde og bære sække. Fordi det var sådan noget, når vi tærskede cirka 100 sække på en dag af 100 kilo. Så det var noget med bare op på sådan en dag der. Ja, det var hårdt arbejde. Ja, det var det sgu. Og jeg kan huske, at jeg tjente på en gård nede i Tjerby. Og det var en gammel dame, fru Sivertsen, der havde den der. Og hun sad altid inde i sit vindue og kiggede ud. Og så havde vi været til mølle med noget forskelligt korn, som vi fik tilbage i 100 kilo sække. Men så var der altså en mindre en, sådan som resten, på 50 kilo, altså den overliggende. Og så kan jeg huske forkanten og sagde til mig, hvad, Kurt, har du lyst til at bære den på loftet? Ja, jeg sagde, selvfølgelig er det. Og jeg havde lige fået den på nakken, så åbnede gamle fru Siversen vinduet, og så råbte hun, jeg har sagt, at jeg vil ikke se Kurt bære sække. Nej, men sagde Harvey der, det er jo kun sådan en på 50 kilo. Jeg er ligeglad, han må ikke bære sække. Så hun passede på dig? Ja, det må man altså bare sige. Og Kurt, så mødte du jo Grete. Ja. Var det i Jyllinge? Hvad var det, siger du? Var det i Jyllinge? Det var i Jyllinge, ja, fordi... Altså, som sagt, Børge og jeg, vi tog på Tune Lærmbusskole som 18-årige der. Og der blev vi sluppet løs fra sådan lige inden de sidste dage i april. Og så passede det med, at vi kunne søge lærmbusjob 1. maj. Fordi det var jo normalt, at man skiftede folk 1. maj og 1. november. Så det passede lige, vi kom ud på arbejdsmarkedet der 1. maj. Der var det, jeg kom til Jyllinge. Der skulle jeg så være det, der hed forkald, ikke sandt? Og vi var to kaller og en formester. Anden kald, han var så lidt yngre end mig. Men der havde jeg jo været på landbrugsskole i sandt, og jeg havde jo også
været på gården, så jeg vidste jo godt sådan nogenlunde, hvad der var værd at vide om landbrug. Så det gik egentlig gevaldigt godt, vil jeg sige. Var det noget med, at Grete var avisbud? Ja, og det var, mens jeg var på Møllekærgården i Jyllinge, som ligger sådan ned af vejen imod Værebro Mølle. Og der kom hun med aviser. På cykel? Ja, og om søndagen. Og jeg synes, hun var så sød. Og så begyndte hun jo sådan... hun blev jo også lidt ældre, ikke sandt? Og blev konfirmeret, og så begyndte hun at gå til bal på Hotel Søfod, når der var noget. Og hvad Børge og jeg jo også gjorde. Og jamen, der ringede klokkerne så. altså, hun var jo meget, meget ung, så vi så os bare sådan lidt i ny og næ, ikke sandt? Et par år eller tre. Men ja, så blev vi sådan set klar over, at det nok skulle være os to. Så blev vi forlovet med ring og alt det der, ikke? Og det var jo så et års tid eller andet, så blev vi gift. Og så var det huset her i Bakkedraget, som var det noget med, at du erhvervede grunden for 5.000 kroner? Ja, det gjorde jeg nemlig, fordi jeg var klar over, jeg havde faktisk søgt lejlighed flere steder, og jo, blandt andet også i Roskilde Boligselskab. Og de sagde, jo, selvfølgelig kan du få en lejlighedskurs. Du skal bare regne med, at der går sgu nok en 8-10 år. Og så sagde jeg, hallo, sagde jeg. Det har jeg altså ikke tænkt mig at vente på. Jamen, det er betingelserne, sagde de. Og så fandt jeg jo selvfølgelig ud af noget andet. Og hvordan var kvarteret her i Bakkedraget dengang? Jamen, der var jo ikke alle de huse, som der er nu. Det var jo meget tyndt besat. Og der var heller ikke noget hus på den grund her. Jeg havde søgt om lejlighed. Det fik jeg at vide, at det, der kunne godt gå 10 år, inden jeg fik det. Det kunne jeg ikke vente på, vel? Det var ikke mange penge, jeg havde sparet op, men jeg tror, at en 5-6.000 havde jeg. Og det var så lige nok til indskud, så jeg kunne låne resten. Og så byggede jeg jo. Altså, der er to værelser, de var ikke med dengang. Og halvdelen af spisestuen var heller ikke med. Så det var sådan et lille, snollet hus på 65 kvadratmeter. Men det var jo, det var faktisk en fin beboelse at få som nygift der, fordi der var jo mange, der måtte nøjes med noget, der var meget mindre faktisk. Og så har du jo en helt fantastisk have, som er fyldt med rhododendron. Ja. Men vi skal jo også huske at fortælle, at I fik jo også to børn. Ja. Ja. Det gjorde jeg. Og Kurt, hvad er din opskrift på at blive 100 år? Jeg har sgu ikke skrevet nogen opskrift op, må jeg sige. Men jeg vil sige, en ting, jeg tror er vigtig, det er at holde sig aktiv. Fordi man skal ikke sådan som 50-årig sætte sig hen i stol og sige, nu har jeg udrettet det, jeg skal. Det skal man ikke. Man skal blive videre og holde sig i sving med, ja, næsten lige meget hvad, bare man holder sig i sving. Og hvad for nogle glæder giver det dig at have sådan en dejlig have? Jamen, det er jo, altså,
det er jo alfa og omega for mig, så snart at solen kommer lidt højt på himlen, så går jeg jo derude næsten altid. Jeg har jo det store og hele plante, det der skal plantes. Men jeg kan jo godt gå og kigge til sådan nogle planter og se, om der er lidt, der skal skæres af her og der og sådan. Og du ved, man behøver ikke at have så meget arbejde, når man er 100 år. Man kan godt få tiden til at gå alligevel. Ja, og Kurt, hvor lang tid er der til det bliver sådan havevejr igen? Ja, det er fandme et godt spørgsmål. Det tror jeg, du må snakke med vor herre om. Fordi, altså, det er jo meget forskelligt. Nu har det jo været sådan et mildt vintervejr indtil nu. Men jeg har jo også oplevet, at det har været sådan et mildt vejr. Og så i slutningen af marts og april måned, så kommer der sgu frostvejr. Det er meget sur, når du gør det, fordi det er jo der, jeg skal til at gå i haven. Men alt i haven bliver jo sat tilbage, når der kommer sådan en frostperiode der. Og noget af det har altså ikke så godt af det, men det kommer altid igen. Og er det noget med, at der er en af dine rhododendron, som er den første, der springer ud? Ja. På din datters fødselsdag? Ja, lige nøjagtigt. Den står nede i hjørnet dernede. Jo, den springer ud den 14. april. Så det, der er noget held ved det? Ja, altså, jeg kan huske, jeg købte den dengang. Og sådan lige omkring min datters fødselsdag. Og tænk på, den skal altså blomstre til hendes fødselsdag hver år. Og det har den også i det store hele gjort. Men du ved, så er samtidig, at det kan godt være mildt vejr hele januar, og måske også noget februar. Og så kommer vinteren i februar og marts måned. Og så sker der sådan et afbræk. Så bliver det hele jo afbrudt og skal begynde ligesom lidt forfra igen. Er der noget med, at det er også på Gretes fødselsdag, er der en bestemt rhododendron, der blomstrer? Ja, det er der nemlig. Og det er den, jeg har stående lige nede på hjørnet dernede, ude mod vejen. Og det var altså den 28. maj. Den er ikke som regel ikke sådan sprunget helt ud, men altså der er noget, der blomstrer. Og Kurt, hvis man ikke finder dig i huset, hvor er det så i haven, du har dit yndlingssted? Ja, det er jo faktisk hele haven. Fordi jamen, der bevæger jeg mig jo rundt. Sådan ligesom, hvad det nu trænger til en ensom hånd derude, ikke? Fordi, altså, jeg er jo ikke sådan, at jeg går og graver i haven mere, vel? Fordi det kan jeg ikke holde til i min høje alder. Så jeg har jo lavet haven sådan, så jeg bare skal gå og med et hakkejern og luge og så skal det ellers sådan nogenlunde passe sig selv.